Sprüssel, Mäntler und Übe.
Record to report.
Ja, så er vi på Kulsvigervej 84B. Alle dollargrinene holder her. Ja, goddag. Luksussuiterne og... Ja, det ser vi godt nok. Og det er luksrummene. Ja. Ja, hvor er så ikke helt sådan... Ja, jo, det gjorde det sgu lidt rartigt med at tage. Ja, det er det altså. Jeg kunne da godt genkende værelset der. Ja, det kan jeg da også godt, men... Ja, det var hvad er forskellen? Ej, det, der var ikke alt det der blomsterhalløj, og det er luksefidus. En deluxefidus? Ja. Jeg ved ikke, hvad du mener. Jeg kunne godt genkende det i hvert fald. Nå, det kunne du. Ja. Med et ganske almindeligt gammelt dampkamera. Åh, hvor er det synd for dig. Ja, det er det. Du er så fattig. Men det tager jo meget godt. Ja, bortset fra, at jeg går i stykker igen og igen. Det har været til reparation 3 gange nu. Jamen, det er også gammelt, jo. Det er 4 år gammelt. Ja. Fordi, det ved jeg, fordi min forsikring var 5 år. Så de har fået lov at lave det gratis, selvfølgelig. Men det er jo skide irriterende. Når man er ude et eller andet sted, hvor man formentlig aldrig nogensinde kommer tilbage til igen, ikke? Ja. Og vil optage et eller andet, og pludselig så siger de, så vil det ikke mere. Det er moderne tider. Ja. Videoovervågning. Ja. Ja, du ved, hvad var der var på et eller andet tidspunkt inde på Rådhuspladsen? Var der ikke et eller andet hus, hvor man kunne kigge ind hele tiden? Jo. Og de blev overvåget hele tiden? Jo, så var det jo Robinson-agtigt. Ja, der var meget at se, der blev ud af det her. Rastaman. Der er sgu et af mine egne mesterværker. Interessen for andre, når der begynder at blive solgt noget. Så sådan var det. Det findes, far.
jo, det har fundet ud af, hvordan det kommer inden for nettet. Det er næsten ligesom at have kanariefugle. Nogle sidder indenfor, nogle sidder udenfor.
Det er 18 år, ikke? Ikke endnu. Knapperne op. Jeg har ikke noget røgelse. Jo. Der er ikke så meget af nede på røg. Okay. Det ved jeg ikke. Men du må også gerne få nogle af de andre. Mhm. Okay. Jeg vil gerne. Hej. Hej.
Om den glade flok, som til kilden drog, taler nu mindernes tavse sprog. Til minde om årene 1854-58, da studenterne og Vinge, Guldberg og Fandøres boede her.